Hej og velkommen til Hostershops videopræsentation til ændring af faste tekster på din hjemmeside. De faste tekster er de tekster, som står på din hjemmeside som standard og er dem, som automatisk oversættes ved brug af sproglag. Det er dog muligt at skifte disse tekster, dog ikke deres funktioner. Lad os først se nogle eksempler på nogle faste tekster. Vi går derfor ind og ser siden online. Her kan vi se en lang række forskellige tekster, som f.eks. denne og denne, den her og for eksempel også den her. Jeg vil nu gerne ændre teksten indkøbskurv til min indkøbskurv, så kunderne føler, at de har deres egen indkøbskurv på hjemmesiden. Jeg går derfor tilbage i Hostershops-administrationen og går ind i kontrolpanel. Og ind i sproget, du mener. Her er en oversigt over de sites og sproglag, der er på løsningen. For hver sites og sproglag findes dette ikon. At der er en sprogfil på hver sites og sproglag betyder, at du kan gøre alle faste tekster unikke for hver side og hvert sprog. Jeg trykker nu på ikonet på standardsiden. Her er en oversigt over alle faste tekster. Vi kan se ID-navn, standardtekst og vores egen eventuelle tekst. Vi kan se søgefelt, så vi kan søge mellem de mange forskellige tekster. Vi søger indkøbskurv. Som vi kan se, indgår indkøbskurv flere gange i løbet af siden. Det er denne menu, jeg gerne vil ændre. Nu hedder den min indkøbskurv, og jeg trykker gem. Jeg går nu tilbage i at se siden online. Her ser vi, hvordan det så ud før. Jeg opdaterer den. Og nu hedder den min indkøbskurv i stedet for. På denne måde kan du let ændre i de faste tekster, så de passer til netop din hjemmeside.